uvidende unger. Du kender ikke nogle konger mere. Jeg vil gerne fortælle om dem lige her. Vi taber kongerækker. 15 konger, ikke? Gorm den gamle. Svend Tviskæg. Harald den anden. Knud den store. Harte Knud. Magnus den gode. Svend Esridsen. Harald Fendt. Knud den hellige. Olaf Fung. Erik er god. Niels den første. Ikke Mule. Erik Lam. Svend Gratte. Knud den tredje. Valdemar den store. Knud den fjerde. Valdemar sejr. Erik Blå Penny. Æbel. Christoffer den første. Erik Klipping. Erik Mendel. Christoffer den anden. Valdemar den tredje. Valdemar Etterdal. Olaf den anden. Margrethe den første. Erik er Pommern. Christoffer er Bayern. Christian den første. Hans. Christian den anden. Frederik den første. Christian den tredje. Frederik den anden. Christian den fjerde. Frederik den tredje. Christian den femte. Frederik den fjerde. Christian den sjette. Frederik den femte. Christian den syvende. Frederik den sjette. Christian den ottende. Frederik den syvende. Christian den niende. Frederik den ottende. Christian den tiende. Frederik den niende. Margrethe den anden. Hun er ikke konge. Margrethe den anden. Hun er en dronning. Margrethe den anden. Hej og velkommen til Kongerækken forfra og bagfra. Jeg er jeres vært, Lars Krysus. De fleste af jer husker nok, hvor kedelig historietimen var i skolen. Jeg ser den del med Danmark og kongerne. Men takket være den moderne fiktion har vi skabt transformeret liv med tronen. Hvordan kan vi genopleve alle dem vi vil og interviewe dem? Vi har valgt de danske konger, fordi de virkede mest interessante. Så lad os komme i gang! Som I nok kan gætte jer til, vil vi starte med starten. Men da vi ikke helt ved, hvornår det var, tænkte vi, at vi starter med det klassiske startpunkt, nemlig Gorm den Gamle. Han er den ældste danske konge, vi kender til. Så bered jer på. Jeg sidder her med Gorm den Gamle, også kendt som Gorm den Grusomme. Og hvad fanden er det? Og Gorm, fortæl lidt om dig selv. Okay, spørg bare. Er det rigtigt, at du var smed i Hobro? Du ved, ligesom i sangen. Oh, spil den lige. Jeg elsker den sang. Er det? Okay, næste spørgsmål. Ifølge historikere er du den eneste konge, vi kender, der havde sledgigt i ryggen. I ledelse ingen regenter i dag vil risikere at få. Er det sandt? Hvad så med, at du højst nåede at blive 50, hvilket på det tidspunkt var meget... Hallo? Vågn op, din gamle døde abe! Wow! Du kan ikke se den slags på TV! Jeg bliver vildt for DK4. Virkelig? Fedt! Det var så den gamle. Giv ham en stor, hvad er der nu galt? Jeg kan røre mig! Ja, når man er død i flere århundreder, hvor det jo sker. Kan du få komme ud herfra? Øjeblik. Jeg kan vel ikke få nogen til at være en død komme ud herfra. Kom den gamle allesammen. Og vi sidder her i studiet med Harald Blåtand. Og Harald Blåtand, du kan gælde med i vores dages majestæt helst ikke. Nå, men Harald, du er kendt for at tvangskristne dit hedenske folk. Altså, jeg husker det tidlige, hele historien, der den der sådan mand på bog kom til min gongenskov for at krise noget. Jeg sagde op af skole i det, og han sagde, fordi min gud kan tage din gud, og jeg sagde, du viser det. Og han tog den her sådan til andre havnske bog, og satte den over hele sted og af en hund. Der i 40 minutter, og det ene eller andet, og han tænkte, jeg var der intet sket med ham. Men nu kan det ikke mand kø, men banen. Og jeg har besluttet med, for at festen vil fælles. I blev ikke glade, men i et venstre kunne jeg få kirkerne til at lægge ud på en hel del af mine militære operationer. Det er i døgnet varer, det er gode. Jeg håber, at Norge er styret. Så du og kigge på min tand. Så slet ikke det bare. Hvad er med, fordi den er løgne? Jeg gik den med kristne røg på Norge, hvad er det jo? Du råbrød kun dele af Norge. Folk husker dig bedre med jællingestilen. Og i det mindste blev jeg ikke dræbt af min sædder ved skud i røven med en pik. Det var ikke sådan, jeg dø. Der blev bare helt almindeligt skudt. Det er egentlig følelse, som kan få en tag i puden. Men undskyld, jeg spørger. Hvorfor skulle jeg vide, at det ikke gjorde ondt? Altså, du er en viking. Du er ikke finde med i det her. Jeg er sker. Pas på, hvor du sidder henne. Fyk en af. Meget græsken. Voldtager din mor med den finger? Ja, det var Harald Blåtand.
Hej og velkommen tilbage. Jeg sidder nu her med Svend Tveskæg, som var den første konge, der selvbevidst plantede sit billede på mønter, skaffede sin brud på en vestlig grådighed. Står de der simple bønder og fornærmer mig foran mit folk? Ah, må dog. Jeg har ikke været dit folk i 1000 år. Muligvis, men jeg har kendt for en masse ting. For eksempel slaget i Svold i 10-12. Hey, det rimede. Stille! Jeg husker, at kong Olaf af Norge ønskede at erobre Danmark, så jeg kæmpede mod ham på søen ved Svold. Jamen, ingen ved, hvor øens Svold lå. Enten lå den i Øresund eller i Østersø. Plus slaget fandt sted i år 1000, men vi ved, at resultatet var, at Norge tabte og Olaf blev dræbt. For intet kan slå den danske hær. Hvad mener de med det? Siger senere, men de var også den vikingkonge, der erobrede England. Men et år efter, at de havde erobret hele landet, døde de. Hvilket ifølge engelske savn skyldtes det, at en helgen dræbte dem, fordi de prøvede at plyndre et kloster. Men det er mere troværdigt det med, at de er ukendte grunde fra det hele. Hvor det er, har de intet mere at sige om Svend Tveskæg, konge af hele Danmark og England? Det går ikke. Vi skal også interviewe de andre konger. Løgner! Ingen konge fortjener at blive interviewet mere end kong Svend Tveskæg. Du får 1000 kroner i 1 kroner, hvis du går. Top! Dyrt, men vi er tilbage lige om lidt med vores næste gæst. Her har vi ham, Svendedrengens ældste støn. Hej og velkommen til dig, Harald. Tak skal I. Nå, gå med dig, det var alt. Undskyld mig. Det var alt. Hvad er du? Både døv og død. Jeg mener ikke lært. Du opnåede intet i din regeringstid. Du prøvede at beholde Danmark helt for dig selv i stedet for at dele med din bror Knud, der for at være nar opnåede mere i sin tid som plyndrende vikingeprins, end du gjorde i dine 4 år som midlertidig kongevikar. Skrid med dig. Vikingkonger græder ikke. Vikingkonger græder ikke. Synlæderne gør de. To the fjes. Hej og velkommen tilbage. Jeg sidder her sammen med Knud den Store, konge af Danmark og England. Så Knud, yes. Vi har forstået, at du i din tid opnåede Europa hele England. That's sandt. I conquered hele England like my father before my and I took Norway som a prestige. Og du havde også mange kvinder og penge, forstår jeg. I have kun 2 kvinder, not money. The first was the engelske king's wife. The other was Elgifu. That was that of the yard of Northumbria. And the penge was there mange år. Klart. Men i 1027 fik de storhedsvandet at udnævne dem selv til kejser efter en pilgrimsrejse til Rom. As kaiser of the UK og the DK, I have not to lytte til this backwash. I'm a. Ja, det var Knud the Great. Den store er tilbage lige om lidt. Jeg sidder nu her med Fjolseharde, og Fjolseharde, hvad så? Hvorfor kalder de mig det? Fordi du er et fjolsharde. Det har du altid været. At du som 17-årig blev konge, var du fjols. At du ligesom din far udnævnte dig selv til kejser, var du fjols. Selv da du døde som 24-årig under en skål i Lambeth, var du fjols. Løgn, du lyver. Ej, var jeg et fjols, men jeg var den største kejser. Lad os gå videre til næste gæst. Hej og velkommen tilbage. Efter havde efterladt sig ingen arvinger, kom Norges konge og overtog Danmark. Giv en finger til den norske parentes i den danske kongerække. Hej og velkommen til Magnus den Gode. Rolig dansk skjøtte, nu vil jeg fortælle. Om en kamp på de skov hitter, med min danske og tyske soldater. Massaker de venters. Derfor vil jeg blive kaldt god. Og nu som jeg kommer tilbage til mit folk, jeg bringer dig mod den gyrdalde. Hvad er det på din arm? Møk! Så igen døde han af blodforgiftning, tragisk, på en sjov måde. Vi er tilbage lige om lidt. Efter Magnus den Gode var det endnu en gang tid til en dansk konge med sin mors navn som efternavn, fordi hans far var upopulær, og hans mor var Knud den Store søster. Giv en hånd til! Hvad mener du med, at prøven er blå? Det kan da ikke passe! Svend! Ræk tilbage senere, Gerda. Rikke. Nå ja, undskyld. Okay, når man til interviewet. Du var vikingtidens sidste konge. Er det korrekt? Det passer du. Jeg husker dagen. Jeg og min fritte lejre var i gang med at more os, der pludselig en eller anden sag. Men hvorfor kommer du aldrig forbi? Du har aldrig set vores søn. Okay, det blev også sagt. Det kan være hvem som helst barn. Hvad så du nyt? Stadigvæk. Jeg lønner mine trillinger. Hey, der var vel Disney sagsøres nu. Nå, men videre til interviewet. Hvad med din kone Gunhild? Så du nok ved, så blev ægteskabet oplyst. I vil slægte i fjerde led, dumme tyske biskop. Yes.
men de var også kendt for at være evigt liderlige. Ja, det indrømmer jeg. Må ikke. Fem af dine frillesønner fik lov af alle dem, der slog sig magten i Danmark til at styre landet. Sandt nok. Nå, man ses. Men inden jeg går. Hej piger. Nogen derude, der vil more sig i aften. Svend, din kåbe er gået der og drøl dag ikke at have undertøj på, hva'? Undertøj? Lige meget. Svendestrene alle sammen. Vi er tilbage lige om lidt. Efter Svend Estridsens død i 1074 stod Danmark endnu en gang uden konge, og Svends liderlige forplantning havde gjort, at der var dusinvis af frillesønner, der gjorde krav på tronen. Vi sidder her med de fem, der fik lov til at regere Danmark. Vi har Harald Hen, Knud den Hellige, Oluf Hunger, Erik Ejgod og Niels. Hvorfor jeg ikke noget tilnavn? Vil du da have en? Nej, hold kæft. Ja, det første spørgsmål går til dig, Harald, fordi du fik lov til at regere først. Tak. Jeg vil starte. Ti stille. Okay. Så du var den første Svend Estridsens sønner, som sad på tronen. Ja, det er ikke nogen hemmelighed. Men du er også den eneste danske konge, som er begravet i Skåne. Kæmper! Sig nu stille, Knud! Hvor er der højt en helgen? Kun fordi, at du blev dræbt i en kirke. Kæmper stadig. Undskyld mig, men er det alt, du vil snakke med mig om? At jeg var den første, og hvor jeg ligger begravet? Det er lidt underligt, at du ikke har mere at spørge om. Jamen, vi ved ikke så meget om dig, jo, udover at du var vældigt af kirken, fordi du var en fredens mand. Og på Knud, der var en berømt søkriger. Sandt! Ingen liv, Knud! Indtil din undersøger drevet ud af Sankt Knuds kirke. Jeg røven, Oluf. Ja, nu kunne vi snakke om, at Oluf Hunger startede sin tid på tronen i fangenskab. Eller Niels fik sin nevø Knud, der var myrdet på grund af, at han erobrede store mængder Slesvig til sig selv i stedet for til ham. Dræbte du min søn? Nej, jeg fik nogen til at gøre det for mig. Møj, svin! Luk røven! Men vi snakker i stedet for om Knud, som i sin ungdom var en rigtig viking. Ja, det var fedt. Skal vikingtiden slutte ellers? Ja, fortæl os om William i Robert. Gerne. Ser du min regeringstid? Kort som den var, ligesom andet på ham. Det gør han faldt sammen med William i Robert's tyrannisering af England. Herunder de danske kolonier derovre. For jeg angreb med fuld styrke, vil jeg få for ham tilbage til Normandiet. Skam det ikke gik, hva'? Ja, så fedt. Og så er der dig, Ole. Hvad kan vi sige om dig? Knud smed dig i fængsel. Hvis der er en regeringstid bag trapper. Du fik skylden for den dårlige høst, som landet led under. Og alle havde dig. Men på trods af det, var du ikke helt håbløs. Hvad? Tænk jer om. Dårlig høst er bare uheldigt. Store mængder Europa led under dårligt vejr. Og på trods af alt det, var en konge i 9 år. Hvilket er længere end både Harald og Knud. Jeg ved ikke engang, hvor han er begravet. Nej, men alligevel. Han klarede sig i det mindste. Ikke komplet håbløs. Nå, men Erik, du var tvunget til at flygte til Sverige under Olofs tid. Senere vendte du tilbage til Danmark som konge. Jeg husker også, da Norden blev løsrevet fra Hamborg-Bremerkirken og fik et selvstændigt ærkestift i Lund. Det var fesen. Hvor støttede du ikke i Odense i Sankt Knuds kirke? Fordi sådan blev det ikke. Det var Kypern igen. Ja, for i 1103 døde du af en fremmed infektion på Kypern, hvor du også blev begravet. Nederen. Ikke for mig. Hvilket bringer os til dig, Niels. Ikke alene var du den sidste af Svend Estridsens sønner, der blev konge. Du var også den, der regerede længst tid, 24-30 år. For at være helt præcis. Altså lige så længe som dine brødre til sammen. Ha! Jeg styrer taber! Det er ikke en konkurrence. Sådan måske. Ikke håbløst. Nå, men du kunne nok have været konge i længere tid, hvis ikke Knud Lavards venner havde dræbt dig i Slesvig. Vandt af dig, Knud Lavard! Hey, det er min søn, du snakker om. Ikke håbløst. Vi er angrænd inde på denne rigtårds ledelse. Vi er tilbage lige om lidt. Nu er vi nået til vores næste gæst, Erik Ejgods søn, Erik Immune. Så ja, så vidt vi er blevet informeret, betyder dit øgenavn den evigt mindeværd. Men sandheden er, at der er mange af vores sæt, der ikke rigtig ved, hvem du er. Løgn, alle ved, hvem jeg er. Jeg er Erik Immune, konge af Danmark. Jamen, din vej til magten bestod i at drukne din farbrors medkokke, Harald Kasers 2 frillesønner. Og bagefter fik du 10 andre dræbt, efter du dræbte ham. Måske, men alle husker slaget i Skåne i 1134. Nej. Jo, det gør Tissel. Jeg husker det. Vi kæmpede længe og hårdt, men vi var. Bagefter gennembankede vi de hedninge til venterne også. Ja, din tid var godt nok voldelig og kort. Og i 1137 blev du dræbt af rigmanden kendt som Sorte Plov. Det var dagen, hvor hele Danmark sørgede. Nej, det var ikke. Men jeg sværger, at hvis jeg kunne gøre det om igen, ville jeg... Tag det, dit boys. Jeg hævner dig, morbror! Hvorfor? Nu du kokke. Nå ja. Vi er klar med alle sammen. Og morgenstjernen Sorte Plov. Vi er tilbage lige om et øjeblik.
Hej og velkommen tilbage. Som I kan se, Erik Immunes lige har stadig. Vi kan ikke helt fjerne det, men vi delte til med et lag, en af vores teknikere havde. Hvor har du det fra? Min fætter havde det i sin garage. Yes. Nå, men anyways. Jeg sidder her med Erik Lam. Og Erik Lam. Sig de bare, Erik. Nej, så Erik Lam. Deres øgenavn betyder, at de var blid, ikke godt? Jo, det var det. Vil de være så venlige at fortælle os om slaget ved Tudo? Selvfølgelig. I 1141 kæmpede min hær mod Olof. Den eneste er Harald Kaisers 12 sønner, som Immune ikke dræbte. Men ved Tudo kæmpede vi. Og så bang, så lå han i to stykker ude i åen. Fed dag. En rigtig fed. En rigtig... Ja, glem det. Jeg gider ikke det her. Ved du hvad? Jeg siger op. Nu vil jeg ikke klostre. I any cluster. Nå, videre. Okay, sådan lå land. Efter Erik Lange i kloster manglede Danmark en konge, hvilket medførte, at landet blev stærkt uenige om hvem. Sjællænderne valgte Erik Immunes søn Svend, hvorpå jyderne og fynboerne valgte Niels barnebarn Knud. De begge utilfredse ville have hele landet. Svend søgte hjælp hos tyskerne, ved at gifte sig med Adela, som var datter, og Konrad, som var margrev af Meissen. Hvilket medførte, at kong Frederik Barbosa kaldte Svend og Knud sammen og fik Svend kronet som Danmarks konge. Hvorpå Knud blev frataget sin titel som konge og blev udnævnt til lensmand over Sjælland, men under den tyske kokke. Hvorpå en 21-årig Valdemar blev hertug af Slesvig. Og her er de. Giv en stor hånd til Svend Grathe, Knud Magnussen og Valdemar den Store. Jeg sætter mig ikke med de der kongebedragere. Mig hører. Ja, men det er jo også det faktum, at efter at Svend blev kongehyldet, udnævnte Knud og Valdemar sig til konger, hvilket medførte en 11-års borgerkrig. Det er korrekt. Man kan huske, at Svend brød os til Gilde i Roskilde og på Sjælland i Danmark. Giv noget, Svend. Jeg kan være konge i længere tid. Wow, sygt. Nu er det ej. Men krigen sluttede ikke der. Det endte med et kæmpe slag på Grathe Hede ved Viborg. Jeg husker det, som var det den 23. oktober 1157. Vi slog os og slog os lige indtil... Det var Svend, det var Knud, det var Valdemar. Nu er jeg konge! Okay, vi er tilbage, når vi har fået ryddet op her. Ja, men efter 11 års borgerkrig blev Knud Lavards søn konge af Danmark. Og ja, han... Lad mig! Jeg er Valdemar den Store, konge af Danmark! Udvalgt af Gud! Med mit pansrede rytteri slog jeg vennerne! Og sammen med min fosterbror, Double Beeps Absalon, grundlag i København! Eller han gjorde. Siger du noget? Nej, slet ikke. Og du døde den 12. maj 1182 på grund af et dårligt lægemiddel. Kongen længe leve! Skift til næste gæst. Og her har vi ham, Valdemars store søn, Knud den 6. Velkommen. Ja. Nå, men Knud, du var en farsdreng, ikke? Ja. Og du havde en svag personlighed. Ja. Hvilket betyder, at du sagde ja til alt. Ja. Og i 1180'erne og i begyndelsen af 90'erne havde du problemer med bisp Valdemar af Slesvig, fordi han fungerede som formynder for din bror, som også hed Valdemar. Ja. Yes. Og du var også en kæmpemæssig sengevidder, som voldtog hunde og sang Yankee Doodle Dandy hele tiden. Ja. Så med at give efter og svare selv. Ja. Gå videre til næste konge. Efter at Knud Ings søn efterlod sig og overtog lillebror Valdemar. Og Valdemar? Ja. Udover Dannebrog flaghistorien, som alle kender, var du også gift med Dagmar. Hun hed egentlig Margrethe, men I kaldte hende Dagmar. Men 450 år efter blev hendes grav åbnet, og hendes lig lå med et lille kors. Sådan blev Dagmar korset født. Ja, klart. Det skete jo efter min død. Men lad mig fortælle om der er Dan. Om lidt, så er der også Jyske Lov, som du lavede, men desværre døde du få dage efter, at den blev godkendt. Hendes grav. Nå, men nu vil jeg fortælle om Dannebrog i 12. Og noget. Lige meget. Vi kæmpede mod estlænderne, og selvom de havde hjemmebanefordel, og der midt i slaget så vi det Dannebrog, som faldt ned fra himlen. Hov, hvad er det? Det beklager vi. Det må ikke være ordentligt fastgjort. Endnu en gang er det sket. Længe leve Danmark. Kom tilbage med det flag. Er det for sejt alle sammen? Jeg sidder her med den første advent, og så er sønner, der var konge. Velkommen til dig, Erik. Tak skal de have. Så Erik, hvordan var din regeringstid? Tja, der er ikke meget, jeg kan sige. Efter at far døde, prøvede Abel den hedning at overtage tronen, hvorpå han allierede sig med mine brødre, Christoffer og Knud, som hjalp ham. Det var nok det hårdeste, jeg har prøvet. Heldigvis fik jeg hjælp fra tyskerne, som fik Christoffer og Knud arresteret, hvorpå vi sluttede fred. Nå, hvad så med dit øgenavn, herr Plovpinding? Med glæde ser de, der var næsten altid lavvande i min kassebeholdning på grund af borgerkrigen, som jeg lige har forklaret. Så jeg fik den geniale idé at lægge skat på hver plov i landet, hvilket herremændene ikke brød sig op. Så derfor... Ja, jeg tror ikke på, at der er mere, jeg kan spørge dem om en pause. Der var en sikring. Kan vi lige få lidt lys af en? Det var bedre. Eller hvad siger de? Du, store kongemor, kongen er blevet myrdet. Ingen forlader bygningen. Vi har en morder herinde.
previously on the Royal Line forward and back. Ja, jeg tror ikke på, at der er mere, jeg kan spørge dem om end også. Der var en sikring. Kan vi lige få lidt lys af en? Det var bedre. Eller hvad siger de her? Du store kongemor, gange blevet myrdet. Ingen forlader bygningen. Vi har en morder herinde. En i dette lokale. Er en morder. I er alle sammen morder. Ja, det er korrekt. Men en er dræbt Erik Blå Pinding. Fornægter et håndtag. Det er ret usikker, det synes jeg. Det er ikke muligt. Men jeg har en mistanke til. Hvem? Der står bag. Leder, Christian. I kan bare gå. Men ikke for langt. Det er nok. Nå, Abel. Eller vil I foretrække Kain? Hvem var du da? Han ved det. Ved det er dem, der har dræbt deres bror. Nej, hvad kunne du da? Kom nu, mand. Vi ved, at du var kongerækkens største løgner. Og vi ved, at de stod bag drabet på deres bror første gang. Første har blod på deres gruppe. Rigtig meget. Jeg er den største konge i verden til større med overhalvfærd. Kan I holde din sauce på min kåbe? Men 20 måneder. Du blev dræbt i en krig, hvorpå du blev den anden danske konge, der er faldet i krig efter Harald Klotan. Undskyld for sikkerheden, men bussen stopper en del gange på vejen herhen. Okay, det var Apple. Jeg sidder her med Kri... Ja, den fjerde! Nej, Christoffer den første! Sidste er Valdemar Sejrs sønner, der fik tronen. Og Christoffer? Ja? Du prøver at få din bror, Erik Blå Pinding, kåret som herind, ikke sandt? Jo, ser de efter Abel, den morak om blev myrdet, besluttede jeg mig for at få Erik Hedding kåret, så Abels dele familie ikke kunne gøre krav på tronen. Så jeg prøvede og prøvede, men paven sagde, nej, du er fuld af løgn. Yes. Men så er der også det faktum, at du blev udelukket fra at deltage i kirkelige sager. Ser jeg må leve med Jakob Erlands søn i Lund, som var ærkebiskop på det tidspunkt. Ser jeg må vinde med Abel-familien. På det tidspunkt var jeg i non-stop pengenød, så jeg måtte pantsætte store mængder af kongemagtens besiddelser hos udenlandske magthavere. Som en autoritet som konge røg ret hurtigt, så jeg tænkte, opkrævning for alle bispene på de fede godser, så jeg ville kunne slippe af med Abels-familien. Men det eneste fik ud af, det var udelukning for kirken. Surt. Ja. Men så var der også deres død i Ribe. Var det forgiftning? Hvad mener de? I Ribe blev de forgiftet derefter, at de stak af, dertil efter at Abels slægtning angreb din hær og slagtede. Døde bare. En rask 40-årig mand. Virkelig. Vildt. Dreng, Michel. Tak. Hvad med mig? Ja, Michel, det ved du da. Klart. Så Christoffer, du okay? Chris! Han er død. Hva? Hvor den tjener henne? Jeg så ham løbe ud af døren med en kuffer, han fik Abel inden showet begyndte. Satan! Så er vi tilbage med Christoffers søn lige. Vi har oprøvet kongerækken forfra og bagfra for at bringe vigtigt nyt. Erik Klipping, Danmarks konge fra 1259 til 1286, blev genoplevet for en uge siden, men blev for 4 timer siden fundet myrdet i en lade i Finderup nær Viborg. Vi skifter til gerningsstedet. Her er en live-dækning fra en mand, der ligner Frankenstein-uhyret. Tak, Tom. Jeg står her med politichefen på Viborg Politi. Her politichef, kan de sige mig, hvad der er sket her? Ja, det kan jeg. Vi kan konstatere, at offeret var konge af Danmark. Han var 10 år, og at i de første mange år var det hans mor Margrethe Springhest, som styrede riget. Kan de sige, hvor hendes kaldenavn kom fra? Det siges, at hun fik det ved at ride en hest til døde under omflytningen af en hær. Og ikke fordi, at hun som min søster var i stand til at udmatte en mand på 12 minutter, når man har betalt for en time. Interessant. Hvad ellers? Vi kan også fastholde, at han underskrev den første håndfæstning i Danmark. Det er et pergament, som forpligter ham til at reagere i fællesskab med landets bedste. Det er korrekt. Hvad kan de sige om livet? Han er blevet stukket 56 gange efter at have søgt ly i den her lade under en jagt. Vi har en mistænkt, som jeg afhører lige nu. Det var ikke mig. Jeg svæver. Jeg indrømmer, at det var mig, der dræbte ham der løgneren, men det var ikke mig med ham der. Det var ærgerligt. Hvordan vil det påvirke sagen? Det ved jeg ikke, men jeg har en fornemmelse af, at det vil gå hen og blive Danmarks mest celeber morgåde. Hvorfor tror de det? Politifornemmelse? Nej, jeg har fulgt med i skolen i historietimerne. Interessant. Tilbage til dig, Tom. Tak, Frank. Det var en mærkelig sag. Og nu tilbage til kongerang forfra bagfra, og bagfra er stadig bagfra. Ja, og nu sidder jeg her med Erik Klippings søn, der uopfindsomt er nok efter sin far. Velkommen til dig, Erik. Tak skal I have. Nå, men ærligt talt, du er en fiasko, både som konge og familiestifter. Hvad mener I? Pansat store mængder rige for at skaffe penge til mislykkede militære auktioner. Det blev først mislykket bagefter. Og der er din dronnings 14 børn døde ved fødslen eller som spæde. Det var ikke vores skyld. Tak med andre ord, du er en kæmpe mæssig F-I-A-S-K. Ja, vi gider ikke spille tiden med ham her, så lad os gå videre til det næste. Thank you.
Efter Erik Menveds forgæves forsøg på tronen, var der kun en, der kunne regere Danmark, nemlig lillebror Christoffer. Giv en hånd til. Ja, du blev kendt som Christoffer uden land, fordi du blev nødt til at pansætte de sidste stumper og ride efter Eriks fiasko. Plus du i 1326 blev tvunget i eksil. Ja, og nu den store Burkini og Valdemar den tredje. Dokke, dokke, nu er Valde, hvor gammel skal man være for at blive man et gang? Kyl! sjov. Hvem hiver i snoren under et regime? Hukkehurt! Morsom. Og nu vil jeg dække et glas vand. Kreativ, du Christoffer, når han tog ikke sig, så jeg måtte overtage tronen. Sandhed er min mørke og gav hos de og landet. Nu bøjde mig i netdækken, så længe så Christoffer kom igen, og jeg blev afsat. I en stor hånd, alle sammen. Må jeg sige noget? Desværre, vi lød tør for tid, men vi kan hurtigt nævne, at din eneste succes var dit ægteskab og familieliv. Christoffer den anden, alle sammen. Jeg slår dem vutænder ihjel. Husk når alt går i stå, og når himlen er grå, altid sol på vej. Og tag uværet fat, ja så ved vi jo at, der er altid sol på vej. Og i regn og i slud, smil og hold ud, der er altid sol på vej. Han skabte paraplyer, som et værn mod regn og skyer. Der er altid sol på, der er altid sol på, altid sol på vej til dig. Husk når alt går i stå, og når himlen er grå, altid sol på vej. Og tag uværet fat, ja så ved vi jo at, der er altid sol på vej. Og i regn og i slud, smil og hold ud, der er altid sol på vej. Herren skabte paraplyer, som et værn mod regn og skyer. Der er altid sol på, der er altid sol på, altid sol på vej til dig. Husk når alt går i stå, og når himlen er grå, altid sol på vej. Og tag uværet fat, ja så ved vi jo at, der er altid sol på vej. Og i regn og i slud, smil og hold ud, der er altid sol på vej. Han skabte paraplyer, som et værn mod regn og skyer. Der er altid sol på, der er altid sol på, altid sol på vej til dig. Husk når alt går i stå, og når himlen er grå, altid sol på vej. Og tag uværet fat, ja så ved vi jo at, der er altid sol på vej. Og i regn og i slud, smil og hold ud, der er altid sol på vej. Herren skabte paraplyer, som et værn mod regn og skyer. Der er altid sol på, der er altid sol på, altid sol på vej til dig. Husk når alt går i stå, og når himlen er grå, altid sol på vej. Og tag uværet fat, ja så ved vi jo at, der er altid sol på vej. Og i regn og i slud, smil og hold ud, der er altid sol på vej. Han skabte paraplyer, som et værn mod regn og skyer. Der er altid sol på, der er altid sol på, altid sol på vej til dig. Husk når alt går i stå, og når himlen er grå, altid sol på vej. Og tag uværet fat, ja så ved vi jo at, der er altid sol på vej. Og i regn og i slud, smil.
smil og hold ud. Der er altid sol på vejen. Herren skabte paraplyer, som et værn mod regn med skyer. Der er altid sol på, der er altid sol på. Altid sol på vej til dig. Husk når alt går i stå, og når himlen er grå. Altid sol på vej. Og tag uværet fat, ja så ved vi jo at der er altid sol på vej. Og i regn og i slud, smil og hold ud. Der er altid sol på vej. Herren skabte paraplyer, som et værn mod regn og skyer. Der er altid sol på, der er altid sol på. Altid sol på vej til dig. Husk når alt går i stå, og når himlen er grå. Altid sol på vej. Og tag uværet fat, ja så ved vi jo at der er altid sol på vej. Og i regn og i slud, smil og hold ud. Der er altid sol på vej. Herren skabte paraplyer, som et værn mod regn og skyer. Der er altid sol på, der er altid sol på. Altid sol på vej til dig. Husk når alt går i stå, og når himlen er grå. Altid sol på vej. Og tag uværet fat, ja så ved vi jo at der er altid sol på vej. Og i regn og i slud, smil og hold ud. Der er altid sol på vej. Herren skabte paraplyer, som et værn mod regn og skyer. Der er altid sol på, der er altid sol på. Altid sol på vej til dig. Husk når alt går i stå, og når himlen er grå. Altid sol på vej. Og tag uværet fat, ja så ved vi jo at der er altid sol på vej. Og i regn og i slud, smil og hold ud. Der er altid sol på vej. Herren skabte paraplyer, som et værn mod regn og skyer. Der er altid sol på, der er altid sol på. Altid sol på vej til dig. Husk når alt går i stå, og når himlen er grå. Altid sol på vej. Og tag uværet fat, ja så ved vi jo at der er altid sol på vej. Og i regn og i slud, smil og hold ud. Der er altid sol på vej. Herren skabte paraplyer, som et værn mod regn og skyer. Der er altid sol på, der er altid sol på. Altid sol på vej til dig. Husk når alt går i stå, og når himlen er grå. Altid sol på vej. Nu sidder vi her med Valde og Atterdag. Og Valde, du måtte vente 8 år med at blive konge. Det er korrekt, efter at min far slap nylig, hvor Danmark pansat ved en journalistet kongefrit. Men efter 8 år og lovløshed besluttede de sig for at hente mig hjem fra Brandenburg og gøre mig til kongen. Men er det, du i 1368 mistede alt af hanseterne, holstenene og Albæk, den tredje af Sverige, erobrede hele muligvidden? Jeg forbrænder dem til den dag, jeg dør. Overstået. Nå, men så graver jeg deres lige op og brænder dem til, der kun er aske tilbage, og bagefter tryger jeg det ud over Brøndby Stadion. Slap af. Du fik magten igen, da du gav dem 4 skånske borgere næsten hele skatteindtægten fra landsdelen i 15 år, så et veto i forhold til valget næste konge. Nå ja, i det mindste fik jeg
lov til at drikke jyske forrædere. Og nu til et emne, som nok sammenligner med din regeringsperiode. Nemlig pesten. Ja, det kom som en på grund af censurlov vil N-ordet blive erstattet med talibaner. Talibaner. I mærket. Mange sagde, det skyldes Guds straf mod mit folk, men når de er udslettet en tredjedel af Europa, kan det umuligt være min skyld. Jo, det var Valdemar et dag. Gud? Ja, det var... Altså bare pisse på det, det er mig generelt for tætten. Undskyld, jeg kan glæde mig. Yes, men det var det der alle sammen. Så, efter Atterdags død så det rodet ud. Hans to sønner var døde, og han havde lovet tronen til Albeck den 4., fordi hans mor Ingeborg var Valdes datter. Men fordi hans familie havde oplevet så meget magt i Sverige, mente de, at det var nok, så Valdemars barnebarn, den halvnårige Skoluf, blev konge kun 5 år gammel. Og her er han. Jeg sagde, her er han. Så Oluf, det var din mor, der regerede i din tid som konge, hvilket er derfor, hun er her. Husk, du døde i en alder af 17. Hvis du er mor, han siger, at jeg er 17. Og så skal mor er. Sorry. Men efter Olofs død overtog hans mor, Valdemar Atterdags datter Margrethe kontrollen. Men i løbet af hendes 25 år som forvalter af Danmark, blev hun også forvalter af Norge og Sverige. Men der var stadig problemet med arving. Hendes egen søn var død. Og hun så ikke ud til, at vi er kommet flere arvinger så. Så, nu er det stille. Med angående emne, så er det sandt. Jeg fik ikke andre end en kone. Det er jo ikke smart på min søsters barnebarn. Du bliver slaget ind som tronarving. Men vi bliver nødt til at omdøbe ham med Erik for at hende. Den omgiver sine børn Bukkeslag. For ikke på pommeren. Nå ja. Men jeg sagde, at vi skulle fjerne de der rotter, vi beklager. Det er orden, det er ikke deres skyld. Det lød slemt. Sikker på, at du ikke har fået pest igen. Okay, men når vi skal frem til det, blev de aldrig dronning, kun forvalter. Giv en hånd til Margrethe, som virkelig har brug for en læge. Jeg sidder her med Erik og Pommeren, der kan blive sin mormors søsters død, blev konge af Magrøn. Ja, kæft, du er flot fyr. Takker. Nå, lad mig sige dig, fanden tag Holstenen. De skulle bare have givet op i min krig mod dem. Så ville jeg have været konge i længere tid. Sådan gik det ikke, hvilket medførte et oprør fra bønderne mod rigsrådet. Selv da jeg kaldte min nevø Kristoffer til Danmark, hjalp det ikke. Hvilket medførte, at de afsatte mig, hvorpå de året efter indsatte Kristoffer som konge. Møgsvin. Ja, det er du siger, ja. Hvad er der galt? Hej og velkommen tilbage. Efter at Erik af Pommern var blevet afsat, stod Danmark endnu en gang uden regent. Hvor skulle den findes? Og så fandt de ham. Erik af Pommerns søstersøn gik et fesen golfklap til. Hej og velkommen til dig, Kristoffer. Danke, mein Lieber. Ja, du er kendt, fordi du gik op i pomp og fest. Skal du huske ønden, og jeg skal til tæk noget, Dave. Jeg vil ikke lave action her og gå til spiller. Hævn er du også kendt for dit bryllup til Doretta af Brandenburg var overdådigt. Ja, hvis du siger det. Men du var også meget tilbagelænet, at du lod din rigsråd gøre alt arbejde. Ja, for charge, ja. Nu gør der ikke mere interview. Jeg går op. Hey, du glemte din ecstasy. Hvad hold i det? Kristoffer og Bayern alle sammen. Det var så alle de gamle regenter. Nye noget til dem, vi alle kender. Det bliver Oldenborg. Det vil sige for Christian den 1., som overtog Kristoffers enke til Frederik den 7., der aldrig nogensinde mødte Christian den 1., nok fordi han døde cirka 400 år før han blev født. Vi er tilbage om lidt. Det var de gamle konger. Nu kommer den nemme del af kongerækken, nemlig åndenborgerne. Vi starter med Erik Klippings tip oldebarn. Og her er den første oldenborg. Christian den 4. Nej. Først tak. Mange tak. Du er blevet kaldt den tomme pung, fordi du som den første fik en vasektomi. Hvor har du det fra? Jeg blev kaldt, fordi jeg ikke kunne finde ud af det der finansielt. Hvordan er det bedre? Det er det heller ikke. Undskyld mig, men når interviewet er slut, må vi gøre krav på deres tøj. Vi beklager, men vi har en tænde klar til dem. Hvor er den fra? Det er en tegnefilm. Der er altid sådan en klar. Nå, men du var en verdensmand, når man tænker på, at du rejste meget. Det er ingen hemmelighed. Med mit følge bestående af tyske følgere og diverse kreditgiver. Men i Rom vidste jeg, at paven var uddannet, fordi jeg ikke kunne latin. Begge givet kan jeg heller ikke. Det var så Christian den første. Hvor det er? Vi skal nå resten af åndenborgerne. Der er jo en værdi af 400 år jo. Nå. Jeg sidder her med han, den anden åndenborg, og han hedder, du måtte vende 2 år på at blive konge, fordi en håndfæstning skulle skrives. På grund af overskredet en budget vil resten af kongerækken forfra og bagfra blive erstattet af en gammel historiedokumentar,
om kongerækken med en gammel historie med en accent, som gør, at man ikke kan afgøre, om han er bornholmer eller hvad, mens vi forhandler om flere penge. Han beskrives som en jævne sparsomlig figur, der hele livet havde en uheldig hånd og mange fjender. Samtidig beskrivelse tyder på, at han var ramt af depressioner. Svenskerne tilskrev det syfilis. De har altid været så elskværdige med dokumentationen savnes. En europæisk historie noteres han for ihærdigt at stå for den første statsbygget flåde af orlogsfartøjer. Det blev især brugt til at holde lukbækkene i skak. Han er begravet som Knuds Kirke i Odense. Vi har fået tildelt flere penge nu, så vi vil afslutte interviewet med vores egen vært. Det er på trods af din tid mest af alt mindre om vikararbejde. Tak for et godt interview. Jeg har mig rør ved mig. Det er ikke sandt, svenskerne er fulde af mig. Jeg går nu. Hans alle sammen. Nå, videre til næste. Jeg sidder nu her med Christian Nanden, og Christian Nanden, du er kendt som kongerækkens største massemorder, da de er manden bag det stockholmske blodbad. Det er sandt. Ærkebiskop Gustav Trolle udfærdede et anklageskrift mod sine fjender, som fik dem dømt for kætteri. Så jeg fik dem henrettet. Alle 82. I dronningens navn, de er anden for det stockholmske blodbad. Hvilken dronning? Følg med. Stand, det kan de ikke gøre mod mig. Ja. Hvorpå han blev afsat af sin farbror, hertug Frederik, senere Frederik den Første, og tilbragte resten af sit liv henholdsvis i fangenskab på Sønderborg og bagefter Kalundborg. Tja, sådan ville skæbnen. Det er mit valgsprog. Vi er tilbage lige om lidt. Efter at farmor Frede havde fået ham afsat og fængslet, var der brug for en ny konge. Tja. Som nok nærmeste på tilsvarende tidspunkt kom Frede ind. Og Frede? Vores majestæt. Whatever. Historikeren Eilig Huitfeldt kaldte dig for en gammel høne. Hvorfor? Yes. Men det er også det faktum, at du var nær i natur. Tja, faktisk måtte vi betale dig 100 kroner bare for at være med i showet. Sådan nok. Men når reformationen kommer, vil præster kunne blive givet flædigere. For det første, det var ikke din beslutning, men din søns. Og B, den har fundet sted. Sint. Jamen, nu gider jeg ikke med at prøve at falde den der chokoladebar. Jeg så sad fast ude i slikautomaten ude i gangen. Farvel. Kom fedt sygt alle sammen. Jeg sidder her med Christian 3. Og Christian... Tal ikke med mig, danske hund! Ah, nå ja, det havde jeg glemt. Du havde jo danskerne herunder landets katolske rigsråd. Hvorfor tror du, det tog et år før jeg blev konge? Nå ja, ellers var der også kongen indført reformationen i Danmark. Det er sandt. Jeg har indført reformationen i dette forfærdelige land. Mand, hvor jeg hader det. Det er lige før, at jeg ønsker fætter Christian støtter og havde fået ham genindført som konge. De mener Christian den anden, ikke? Hvem ellers? Jeg mener, hvem ellers i dette Skotland skulle jeg ellers mene? Der er han! Danmark-haderen! Bum! Hjælp mig! I vil godt, men ser du, jeg elsker Danmark. Vi er tilbage lige om lidt. Ja, det var sjovt, og jeg kommer det levende bevis på, at selvom man er voldsomt ordblind, kan man godt blive til noget. Giv en hånd til Frederik den anden. Nå, Frederik, fortæl os lidt om dit lange ungkarl-liv. Så gerne. Jamen, det er nok ved at fokusere jeg en stor del af mit liv på at regere Danmark. Men jeg prøvede jo også at finde mig en dronning. Herunder Elisabeth England. Hun sagde nej, men hey, fik hosebåndsorden som afslag. Men efter 38 år med druk og jagt, fik jeg min elskede Sofie. Mand, hvor jeg elsker hende. Ja, og så er der... Hun er den dejligste kvinde, jeg kender. Okay, men så er der... Af hendes lange hår, hendes kønne ansigt. Okay. Men så er deres erobring af dit masken. Ja, det husker jeg. Jeg måtte låne større summe penge for sammen med min farbror i Europa dit masken. Og så måtte jeg også låne penge til den nordiske syvårskrig. Og så sponsoring af 20 brav. Hey, hvad er det? Ja, du burde nok ikke spise dem. Lækkert. Det var så Frederik den anden. Lige om lidt skal vi snakke med hans søn. Ja, det er også første. Woo! Søn. Vi er tilbage lige om lidt. Ja, men I er der ventet på. Ikke bommeren! Nej, det er han. Kongerækkens superstar, søn af Frederik den anden, manden bag Rundetårn, Christianshavn og meget mere. Frederik den femte? Nej. Jeg sidder her med Christian IV, og Christian IV, du blev allerede konge som 11-årig, ikke sandt? Det er korrekt. Men jeg blev først kronet som 11-årig. Der mente rigsrådet, at jeg var klar til at regulere. Yes, det var noget af en fest, ikke? Det er korrekt. Så er det en fest, vi havde den dag. Vi festede som sindssygt den dag. Vi ud, vi drak, vi smadrede glasene efter, vi tømte dem. Ja, jeg gjorde i hvert fald, fordi du ser, hvad jeg har gjort. Og man, der var gæst af lige, vi tog resten, der fik tjenerne med hjem. Lækkert. Det var fedt at være nyudråbt konge. Sverige skulle være mit særsvind, de bare stjæle min andel af Nordnorge. Jeg var klar over, hvor meget valfangsten brækte mig dengang. Det ville ryge, hvis de havde taget det. Og det har intet at gøre med, at næsten alle dine forfædre efterkommer prøvede at generobre Sverige efter, at de havde løsrevet sig for Kalmarunionen i 1553. Nej, det var det ikke. De vatnæsser til rigsrådet ønskede ikke, at jeg skulle angribe. Men jeg troede med at gå i svenskerkrig i min egenskab Holstens kærtug, både kendte de min
krigserklæring, og afsted gik det mod Kalmar i Knemt. Det sagt blev også kommanderende af byen for at overgive sig imod at få en stor ejendom i Holsten, og på Karl 9. udfordrede mig til kårduel, som skulle afgøre krigen. Hvordan gik det? Ja, jeg var 34, og han var cirka 60 år, så jeg afslog naturligvis. Han døde nogle måneder senere. Yes. Og nu er vi nået til emnet 30 års krig. Fortæl os lidt om den. Selvfølgelig var denne krig mellem katolikker og protestanter i Tyskland. Jeg besluttede mig for at være med, så jeg stillede min herre til rådighed. Ja, de gjorde. En skam, de tabte. Ja, det var surt. Også det med, at jeg aldrig fik ordet hele Sverige. Men hey, en skam, vi tabte festen bagefter var fed. Ja, for de kunne lide at feste og drikke og æde og få mere af dem også. Det var blot min ret. Og hold da op, hvor var det sjovt. Men en gang gjorde jeg det hele på én gang. Langt. Jeg mener, okay. Men så vidt vi ved, fik de officielt 23 børn, hvorfor 15 af dem blev voksne. Sådan var livet. Nå, men så er der også den ting, de er kendt for. Deres byggerier. Ja, jeg har fået bygget meget i min tid. Rundetårn, Christiansborg, Christiania, til min Oslo. Så siger vi det. Så er der Christiansted i Skåne. Så er der mit lystslot Rosenborg. Og Trøjhuset og Proviantgården. Og så glemte de Broders rækkehuse. Og selvfølgelig Trinitatis Kirke og den tilhørende Rundetårn. Og så videre til. Og Børsen. Til slaget i Kieterbugten i 1644. Hvor Sverige prøvede at angribe Jylland. Hvorpå de affyrede kanonerne. Og BOOM! En af dem ramte dig i året, og de mistede permanent synet på det. Muligvis. Men vi vandt. Og til alle mine undersøgter, hvis I er interesserede, kan I på Rosenborg se mit tøj fra det slag. Kun to rigsdaler for entré, men bruger ikke rigsdaler mere. Og i slutningen af deres tid som konge, var deres svigersøn, Kåre Fitz Ulfeldt, blevet deres rigshovmester, som spurgte af grund af en form for underkogning. Sandt. Hvor med græmset vagt og penge til sig, og senere flygtede han til Sverige med min datter. Jeg forbander ham til helvede, den lille. Ja, det er fint. Men i 1648, efter lige her 50 år og 330 dage på tronen, døde de. Og er den dag i dag den længst regerende konge i Danmarks historie. Ja. Giv en hånd til Christian 4. Den danske kongerække superstar. Ja, ja. Ja, de har ret. Jeg er kongerækken superstar. Mig og ingen anden. Hey, piger. Tjek gear, risæbler og scepter. Ja, vil de være venlige at tage deres bukser på igen? Nej. Der er nok en anledning af det, vil vi hermed overrække dem denne pokal, fyldt med vin. Tak skal I have, for jeg er jo en superstar, cause you got all eyes on you no matter where you are. Vi er tilbage efter en kort pause. Ja, Frederik. Efter din fars storebror smed ridderstøvlerne, var det din tur til at bestige tronen. Sandt nok. Men der skete virkelig nogle sure ting i starten af din tid som konge. Du blev uvenner med din søster Leona Christina, som havde din kone, som var gift med Kåre Fitz Ulfeldt. Nævn ikke dem for mig. Nej, selvfølgelig. Men han begik underslag for flere millioner via flåden, og da det blev opdaget, flygtede han og din søster til Sverige. Det var noget møg, og det hjalp ikke, at Sverige angreb os og erobrede det meste af Sjælland tilbage i 1658. Gik over isen fra Jylland den vinter, og for at gøre det værre, mistede vi Holm og Skåne, Blekinge, Halland og Trondheim på grund af det. Og Bohuslen, Lemmiklen. Fedt. Mere salt i sår. Undskyld, men lad os gå videre til den ting, de er mest kendt for. Diktaturet. Ja, det ligger jeg ikke helt skjult for. Men borgmester Nansen foreslog arvet kongedømme i stedet for kongevand, da vi prøvede at afgøre, hvad vi skulle gøre efter krigen mod Sverige. Hvorpå rigsrådet mistede deres magt, og håndfæstninger blev afskaffet, hvilket var fint med mig. Og din søn blev enevoldskonge. Nemlig. Ja, det var interessant at høre på dig. En hånd til Frederik den 3. Kom til dig med Christian. Nej, hvad skal vi snakke med enevoldskonge Christian den 5. Med jer. Jeg sidder her med Danmarks første enevoldskonge, Christian 5. Er det ikke sandt, Christian? Ja, det er en hemmelighed. Min far fik gjort sådan set. Det er sandt. Nu skal jeg spørge, men hvorfor har du en bue med? Jeg var jo kørt for min fritidsinteresse for jagt, så jeg min gode gamle jagtbue. Virker stadig. Prøvede den, mens jeg ventede på min tur. Så var det dig, der skyder Harald Blåtand? Nej. Du er ikke bedre at tage den med, jeg mener. Mener det, der ikke gør om den jagtlykke, der slog dig ihjel? For det første, jeg blev ikke skudt. Jeg blev kvistet en rasende kronhjort i dyrehaven. Og blev. Hvorfor må jeg også have en bue med? Der er en, der har en hest. Okay, fint. Du må have bue med. Men gider de, kort sagt, fortæl os om Skånekrigen. Hvad for noget? Den var blodig. Voldsomt blodig. I 1677 i Køgebugt, hvor admiral Niels Juels skibe skød den franske flåde ned, hvilket gav os kontrol over vandvejene. Desværre fik de franske frøknæber også til at opgive Godthåb. Yes, jeg beklager, men vi har ikke mere tid. Vi er tilbage lige om lidt. Øst, det var løg, det skød mig. Nøgner!
Hej og velkommen tilbage. Vores næste gæst er meget spændende, for han er kongerangens største ægteskabssvindler. Ikke generelt, piger. Yes. Nå, men Frederik, det er jo bigamist, ikke sandt? Ja. Det er ikke nogen hemmelighed. Må jeg præsentere mine nydelige kone? Det er der Frederik og Ulla, og denne gudinde Aigelina. Aigelina? Ja. Nu jeg vil helst snakke om min medvirkning i den nordiske krig, hvis det er i orden. Ja, selvfølgelig. Fortsæt. Tak. Jeg prøvede at råbe Sverige, hvor min farfar så håbløst fejlede. Det var nu eller aldrig. Men i 1710 tabte vi et søslag ved Helsingborg. Krigen sluttede i 1720. Ikke nogen succes. Skal vi, du har noget imod at gøre farmen Frederik glad ved at lege med scepteret? Right. Og men så er det også det, at deres bigami var så kraftig, at de giftede dem med to kvinder på venstre hånd, men samtidig havde de rigtig mange elskerinde oveni, og i de fleste af dem fik de installeret ved siden af slottet. Ja, det var Frederik den 4. altså, vi kommer meget smange tilbage om lidt med vores næste gæst. Og velkommen til dig, Christian den 6. Hvad? Ja, selvfølgelig. Tak. Nå, men Christian, de er kendt for ikke alene at indføre stavnbåndet, men også at have indført konfirmation i Danmark. Tæl os lidt om det. Glæd, hvor de bringer det på bane. I 1735 tænker jeg, for få mænd, der gik i kirke, så indførte obligatorisk kirkegang. Straffen blev gabestok. Senere året efter indførte jeg konfirmationen, så folk kunne bekræfte deres dåb. Hvad? Ikke noget. Fortæl endelig. Nå, men i 1733 indførte jeg stavnbåndet, som forbyder 14-36-årige bondeknold mænd at forlade deres fødegods uden ejerens tilladelse. Hvilket virkelig gavnede landbruget. Ja, hvis det får dem til at sove om natten. Der var det. En mand, der på trods af sin upopularitet og usikkerhed stadig nåede. Upopularitet? Var jeg upopulær? Uden for nærmeste familie, ja. Både dig og din dronning. Var det noget, vi gjorde? Aner det ikke, men jeg ved, at det er ret modigt af at møde op her i studiet på en søndag for at... Søndag! Gud, jeg har gået glip af kirke i dag. Jeg må straks i garbestukken. Nogen burde fortælle mig, at obligatorisk kirketjeneste ikke findes mere. Når man lader os interviewe hans søn. I barn. Og hent ham. Jeg sidder her med Frederik den 5. Velkommen, Frederik. Koldsnedin. Ja, når vi kunne snakke om alle de ting, der skete og blev oprettet i din tid, men vi ved begge to, at du intet havde med det at gøre. For lad os indse det. Du havde en kæmpe stor kærlighed til de våde varer. Hvad mener de? Du var dranker. Jeg var konge. Ja, det var du, men du var også dranker. Jeg var konge. Jamen, du var dranker. Jeg var konge. Men du var drank. Men lige lidt. Du er fuld lige nu. Ja. Ikke noget. Men lad os gå videre. Du var også en sexpsykopat, eller som vi kalder det i dag, voldtægtsmand. Det er også sådan, at de er frække. Det er jeg ikke så sikker på, at de... Hvad har de at sige til det? Det var ikke mig. Det var en anden mand i rustning og brød kongekåben. Og hvad har de til at bevise det? Ja, deres regent. Nu omforlader til deres højhed. We go, farvel. Wow, hun ser virkelig anderledes ud uden sin kjole på, hva? Ja, hun er ikke. Hils Henrik. Så det med, at du var en dygtig skuespiller, passer også, hva? Med klogskab og fasthed. Ding, ding, ding. Hvad er det vist, Nøring? Det er valgsprog. Hvad? Ikke noget. Nå, men lad os tale om deres ægteskaber i stedet. De blev gift med Georg den anden af Englands datter, Louise af Storbritannien, da de var 20, og hun var 19. I nåede at få 5 børn, før hun døde en underlivslidelse 9 år senere. Det kan jeg ikke huske. Nå, om 7 måneder efter giftede de med Juliane Maria Braunschweig Wolfenbüttel på 23, som blev mor til deres søn, arveprins Frederik. Der er ikke en 5. allesammen, afspurgte dranker og voldelig sexpsykopat, der til de lader hvem som helst blive konge. Hvilket fører os til vores næste gæst. Og her sidder jeg så med Christian 7. Og Christian, velkommen. Tak skal I have. Og Christian, det er kendt, at de i lyse øjeblik kunne komme med klare åbenbaringer og visdom, men for det meste var sindssyg. De er blevet diagnosticeret med skizofreni. Jeg vil ikke tale med dem, æslebanan. Hva? Nå, men det bringer os over til, at du for det meste var barn. Tis, det er det grønne klav. Jeg havde forberedt mig på dette. Derfor har jeg taget Mr. Canasta med. Hvor er grønne? Jo, Mr. Canasta, jeg vil gerne tale med dig om din regeringstid. Så, Canasta. Jo, din regeringstid prøver en del mennesker at overtage magten af dit land. Det er under din stemme, Julian Marie og hendes søn og prins Frederik og din livlæge strålse. Det er sandt. De prøvede alle at overtage magten i mit elskede land. Men ved guddommelig hjælp slap vi af med dem. En gang for alle. Men hvem mener du, der er din søn? Ja, gør Mr. Canasta. Nu er vi nået til et emne, vi alle har glædet os til. Strunse. Jeg gider ikke tale med dig, støvle rytter tøs. Ja, selvfølgelig vil du ikke det. Men kan du ikke fortælle, at det var Strunse? Hvem? Deres livlæge, han prøvede at overtage ryggen i Danmark. Han havde en affær med deres dronning Caroline Mathilde. Vi fik ham henrettet og benådet bagefter. Fuck det. Kan vi ikke lige vise en kongelig affære? 2 timer og 12 minutter. Hvor meget kan vi forkorte den til? 30 sekunder, okay? Hermed viser vi en kongelig affære forkortet.
Deres majestæt! Hvad laver min personlige læge på deres kammer? Vi fornøjede os jo lige med et lille spil skak. Skak? Er det en ny slags skak, siden de ikke har noget tøj på? Velkommen tilbage, som I kan se, at Christian Gunn har taget Mr. Canasta med. Hvorfor ved jeg ikke? Hej og velkommen tilbage. Som I kan se, har jeg en medvært med på det her interview. Du er min medvært, Christian den Fjerde. Velkommen igen. Tak, altså. Hvor er du den kronen fra? Vent du, kronen med som flere du. Fair nok. Grunden til, at I er, at den næste konge, vi skal interviewe, er den konge, der er kommet tættest på dem i hejskåren, ikke sandt? Det er sandt, Lars. Jeg har en del spørgsmål til dette unge mand. Unge? Så er det mig. Nå. Men vi stiller kun tre. Giv en hånd til. Hej og velkommen tilbage. Jeg sidder her med Christian 7. søn, Frederik 6. Og Frederik, velkommen til. Tak skal I have, begge to. Om Frederik, din barndom var ikke let, vel? Dine forældre ignorerede dig, og din fars lige opbrugte dig efter naturmetoden, hvilket var en god ting på det felt med, at du aldrig blev syg. Det sagde, men da jeg var 4, var de begge væk. Senere fandt jeg ud af, at mamma døde nogle år efter, hvorpå jeg og min søster måtte vokse op med pappa og vores hof af tjenestefolk. Ikke så godt, men tålige. Ja, og så er der det faktisk, at det ophævede din oldefars stavnbånd godt ud. Ikke særlig alle dine under, så er jeg elsket dig. Sandt. Men før det begik du statskup i en alder af 16 år ved hjælp af et pergament, der sagde, at du og din far skulle underskrive alle love, som skulle gå i kirke. Ikke fik din fars forhalte stemme over halvbrors mjød. Sandt, men I glemte at nævne slaget på reden. Jeg husker det klart. Englænderne angreb os, og vi kæmpede mod Nelson, men vi tabte alligevel. Wow, man skulle tro, jeg som I havde vendet sig til fjerdsmor nu. Det synes jeg ikke er sjovt. Heller ikke jeg. Undskyld. Det var interviewet med Frederik den 6. Lige om lidt vil vi interviewe H.C. Andersens far. Virkelig? Tror ikke, det var sandt. Nå, men lad os se, hvor du hører til på highscoren. Der, nummer 2. Du er regent i 55 år og 233 dage. Nøgen. Han var kun konge i 31 år og 265 dage. Yes, alligevel nummer 2. Taber. Behøver jeg finde mig i det her? Ja, det gør du skæv mod. Vi er tilbage lige om lidt. Hej og velkommen tilbage. Efter Frederik 6. var der ingen mandlige efterkommere. Men gennem afgrænds Frederik kom den næste konge. Giv en stor hånd til. Hej og velkommen til dig, Christian. Tak. Nå, men lad os starte noget, der lidt virker som strunelse. Deres kones utroskab. Ja, jeg fandt ud af, at min hustru var mig utro med hendes forbandede musiklærer. Fanden, tag alle musiklærer! Men jeg fik Frederik ud af det. Ja, så er der også rygter om, at de var far til H.C. Andersen. Passede det? Ja, ja, det gjorde. Goddag, papa. Hvad i alverden laver du her? Jeg kom bare for at tilbringe noget tid med mine magtfulde forældre, som nok er det mest høje i de høje klasse. På et skyld med min næse ønske et H.C. Andersen tema til sin fødselsdag. Derfor har vi genoplevet ham. Og tak for det. Nu kan jeg og papa have fået noget kvalitetstid sammen. Jeg er ikke din far! Fair nok. Nå, men så er der også deres død. Under et besøg på orlovsskibet Valkyrien, der skulle på langfart, fik en feber, hvorpå de fik en overladning for at blive rask, hvad fik en blodforgiftning som følge. Ach, sikke tab for vores familie. Det var mig, han spurgte, men ja, du ved hvad man siger. Læger dræber mere, end de redder. Måske den gang. Nå, men tak til Christian 8. Hey. Og H.C. Andersen. Vi er tilbage lige lidt med Christians søn. Herlig, mere om mig. Jeg mente Frederik 7. Ach, ja. Familien sorte form. Vi er ikke i familie! Hej og velkommen tilbage. Jeg sidder her med grundlovens fader, Frederik den 7. Og hejse dig, Frederik. Tak skal de have. Yes. Nå, men du er kendt som grundlovens fader, ikke sandt? Fader lige frem. Jeg sagde, da revolutionen brød i Frankrig, krævede folket demokrati. Min far havde forberedt en fri forfatning, men så ønskede folket, at Slesvig-Holsten skulle forenes og indlemmes i det tyske forbund. Og på de danske liberale i 1848 gik jeg optog til Christiansborg og bad mig om en fri forfatning for Danmark og Slesvig til afløsning af enevælden. Jeg sagde selvfølgelig så, for jeg havde ingen autoritet til at opretholde diktaturet. Men i det mindste blev kongedømmet ikke opløst af det. Og fred blev opholdt. Folkets kærlighed, min styrke. Ah, deres valgsprog. Ja, klart. Når man efter deres mislykkede ægteskaber til henholdsvis Frederik den 6. datter Vilhelmine. Ja, det var rædselsfuldt. Gifter aldrig med din kusine, siger der. Det skal jeg huske. Og så var der deres ægteskab med Marianne af Mecklenburg-Strels. Men mig ikke om det. Nå, så var der deres mest kendte ægteskab til Louise Rasmussen, deres grevindedame. Ah, ja, min skønne Louise. Jeg husker, da jeg så hende op på det kongelige. Hun var den smukkeste balletdanser, jeg nogensinde havde set. Så snuppede den morakker til Carl Berling hende og gjorde hende med barn. Men i 1850 lykkedes det dem at ægte hende, deres grevinde danner, hustru på venstre hånd. Det betyder, at hvis I havde fået børn, ville de ikke kunne gøre krav på tronen. Ønsker. Ja, og så er der også det med, at alle de adelige hadede hende. Tølmer! Ingen tal under min Louise. Hun er den skønneste kvinde i hele Danmark. Hej,
er snart færdig, vi skal ud til Japris! Kom om lidt, skat! Japris er det slot, de købte til en, så I kunne være i fred, ikke sandt? Det er korrekt, min gode mand. Men nu er vi nået til det sørgelige fakta, at de var den sidste Ørnborg. Sandet mig døde den gode gamle Ørnborgske slægt. Og det er utroligt, at det hele er, hvor let folk ved om den. Hvad mener de? Helt ærligt. De fleste kender dig kun for to ting. Du var kongen, der opførte grundloven, og du den konge, der var mest med i Pyrus. Sådan har jeg set din kone. Hun ligner mest af alt en af flodhestene fra Fantasia. Dette finder jeg mig ikke i. Jeg er ikke hård. Frederik! Vi kommer, skat! Frederik den 7. alle sammen. Efter at Frederik ingen arvinger efterlod sig, måtte Danmark importere endnu en tysker. Her er han. Tip, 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 og det barn af Christian den 3. Europas svigerpar og den første glucksborgske konge. Giv en hånd til! Jeg sidder nu her med Christian 9. Velkommen, Christian. Yes. Når man det, de er mest kendt for, er, at gennem dine 6 børn blev de Europas svigerfar. Din søn Frederik blev konge af Danmark. Alexandra blev gift med Edvard den 7. af England. Wilhelm blev konge af Grækenland under navnet Georg den 1. Dagmar blev gift med kejser Alexander af Rusland. Tyra blev gift med Ernst August af Cumberland. Selv Valdemar blev gift med Maria Orion. Ja! Fint. Men de er også kendt for, under deres tid kom parlamentisme til Danmark. Hvilket er den regel, der siger, at ingen regering kan blive siddende imod et folketingsflertals vilje. Står han overhovedet, hvad jeg siger? Mikkel, han er jo tysk. Nå ja. Giv en hånd til manden, hvis barnebarn er stamfaren til den nuværende kongefamilie i Norge. Nå ja, det er helt glemt. Du kan dansk. Hej og velkommen tilbage. Her kommer han. Han var kronprins i 43 år. Han blev far 10 gange. Og han var konge i kun 6 år, før han døde i Hamburg. Giv en hånd til Christian 9. søn. Hvornår døde han? 1912 i Hamburg. Det ved jeg. Hvornår døde han her? Før at se, men sådan cirka siden Christian Otte blev interviewet. Kom ud! Vi er tilbage lige om lidt. En skam. Og her kommer han. Den første glucksborg, der ikke havde en tysk accent. Her er det heste. Jeg kan lugte. Nå, men her er han Christian 10. Wow, the big 10. Det er utroligt. Nå, men Christian, efter deres fartet gik der ikke så forfærdelig lang tid, før første verdenskrig startede. Det er ikke nogen hemmelighed. Rolig, rolig, Lotte. Men vi holdt os ude fra krigen. Men med den nye grundlov, som kom bagefter, fik kvinderne stemmeret. Hvilket de godt kunne lide. I forhold til i dag, hvor de er så dovne, at de ikke vil bruge den. Jeg har ikke forstand på politik. Og det har jeg heller ikke, eller nogen i kongehuset overhovedet. Men man skal stemme, for det er vigtigt, at man bidrager til sit lands virke. Siger manden, der har forsøgt et statskup. Ja, set i smalfilmen var det nok ikke en god idé. Nu de siger smalfilm, så er det jo også kendt for at være den første danske konge, der er blevet filmet. Både deres kroning og da de red gennem Sønderjylland. Også sandt. Rolig, rolig lort. Jeg er glad for, at vi lod dig tage en hest med hende. Men lad os gå hen til det sidste emne. 2. verdenskrig. Nice. Da krigen begyndte, gjorde de deres ved at ride gennem København på en hest hver dag. Alle lande har brug for et nationalt symbol. Det var vores. Indtil jeg faldt af hesten og smadrede mit knæ og fik mig en mild hjernerystelse. Men de nåede der at få befrielsen med. Det var Christian 10. alle sammen. Vi er tilbage lige. Rolig, rolig. Hesten? Nej! Velkommen til dig, Fred. Undskyld, Gravesæt, men mor og mig kunne ikke lige finde en parkeringsplads. Yes. Nå, man til sagen. Du var en mand af folket. Ah, det er sandt. Hvad? Ikke noget. Tænk bare, at du ville fortælle lidt om dig selv. Nej, det vil jeg ikke. Fortæl bare videre. Virkelig? Okay, men det var også et familiemenneske med deres hustru og 3 døtre, hvilket får mig til at tænke. Hvor fik de gjort, så Margrethe kunne blive dronning? Her tid var indgør, ville de virkelig have dette her som kom? Når jeg lukker øjnene, kan jeg se det. Du skal heller ikke kigge direkte på det. Ja, det var det. Tak fordi de kom, Fred. Åh, selv tak. Lars, vi har et problem. Hvilket? Nu har vi mere end 50 personer, der kan gøre krav på titlen som regent af Danmark. Og dronningen ringede ind for at klage. Fuck, vi er tilbage om et øjeblik. Det var rigtig godt sagt, det der. Ikke så sat af det her er dit job. Tak. Nå, men det var så det. Sikke en spændende rejse i Danmark-historien, vi var på. Fra gamle Gorm til Freden Ital, med en highscore på 51 konger og en dronning, hvor Abel er i bunden, og Christian den 4. er i toppen. Og med de næste 3 generationer sikret, er der ikke mere at sige, end det var det. Tak fordi I så med. Og nu, fordi jeg har haft lyst lige siden Gorm. Hit it!